stod der. Så det skulle da bestemt være en del af fortællingen. Og så folder det sådan, at det er nonnerne, der vander Yggdrasils rødder. Så det passer jo meget godt sammen. Så har jeg det lidt sådan, at musikken skal jo sådan set gerne kunne stå selv, og I skal selv finde på alle jeres egne historier, når I nu hører det. Så jeg vil helst ikke fortælle præcis, hvad alting betyder og er, eller hvad jeg har tænkt. Men jeg kan da godt lyst til for, at når vi nu har noget med rødder at gøre, så kunne det godt være, at man kunne høre i starten noget, der måske vokser. En stemning eller en historie måske, eller et træ med. Det kan også være, at der er noget med nogle bølger. Måske. Nu se. Men ellers, så er jeg mere spændt på at høre, hvad I har hørt bagefter. Så kommer I og fortælle mig bagefter, hvilken historie I har haft i jeres indre, når I har hørt det. Og så tænker jeg egentlig, at jeg måske ikke helt vil sige så meget mere. Hvad tænker I? Nej, jeg siger nu bare, at vi skal sætte os ned og så høre det.
mig, fordi nu, det kan godt være, fordi jeg er 45 år gammel og har arbejdet rigtig meget, men jeg bliver meget rørt her. Det er også lige sådan, det skal være. Tak, Jonas, tak for det her musik. Og nu bliver det jo selvfølgelig helt stemt, for nu skal vi så over i noget Howard Shaw og noget Ringenes Herre. Tolkien er en af de største fantasyforfattere, hvis man går tilbage i historien, både langt tilbage og nu her. Så der er en newzealandske Peter Jackson, han fik til opgave at skulle instruere filmene, så stod Tolkien-fansene jo klar med høtyvene og knivene og hvad de nu havde, fordi fik han nu det med, og fik han nu det med. Det er ret svært at få meget med, altså alt det med, der er i. Altså, det er jo ret lange bøger, eller det var bare egentlig én bog, Ringenes Herre. Men man kan sige, Peter Jackson lykkes med, altså Fellowship of the Ring er nok, jeg har 3 favoritfilm. Fellowship of the Ring, den første Star Wars og den første Indiana Jones, det er jo så den type, jeg kan med filmvidenskab. Mange kan bedre lide franske, jeg kan også godt lide Truffaut og alt det her, men hvis jeg virkelig skal finde glæden i noget, hvis jeg har en dårlig dag, ja, så sætter jeg så Northern på, eller så sætter jeg Fellowship of the Ring på. En ting, han lykkes med Peter Jackson, det er det visuelle. Hvis I kan huske filmen, altså bare scenen, hvor lille Frodo, hvor man ser de skændes, og man ser det reflekteret ind i ringen, og så i al larmen rejser han sig op og siger, at han nok skal tage ringen her til Mordor. Det er noget af det er allersmukkeste filmhistorisk. Men man kan sige, at filmene, de var ikke blevet til det samme uden Howard Shaw. Og jeg ved i hvert fald, at nu skal vi høre en lille medley af noget af det allermest lækre fra Ringenes Herre. Det vilde ved den musik, I skal høre nu, det går fra det helt stille og rolige hyggelige, hvor det handler om hobitterne, til vi har noget, der er lidt mere dystert. Så lad os nu tage en tur til Middle Earth sammen med et dejligt orkester og Howard Shaws musik. Take it away.